Jeg synes, at økologisk jordbrug i Danmark skulle sætte sig en ny stor målsætning, som i virkeligheden også ligger lidt i principperne for økologisk jordbrug, nemlig at gøre sig fuldstændig fri for brug af fossil brændstof, altså kul, olie, naturgas. Og jeg mener faktisk godt, det kan lade sig gøre. Vi har masser af ressourcer, vi har gødning, vi har planterester, vi har forskellige andre organiske materialer, vi kan gøre brug af. Vi kan stille vindmøller op. Jeg tror godt, at vi kan nå den målsætning. Og i virkeligheden tror jeg, at vi kan få noget ekstra ud af det. Også til økologerne, kan man sige, i sig selv, til at forbedre vores egen planteproduktion. Fordi noget af det desværre jo kniver med, og som også tæller negativt på klimaregnskabet, er, at vores udbytter, især i planteproduktionen i økologisk jordbrug, er for lave. Jeg tror, at vi kan løse en del af de udfordringer samtidig i en bioenergiproduktion og ved at få noget godt gødning ud af biogasanlæg til at få vores udbytter op. Så tingene går hånd i hånd.